Hej og velkommen til Bob og Sten. Yeah. Og nu vil Sten fortælle os lidt om vejret. Yeah. Yeah, hvad er det der? Det bliver rigtig, rigtig fint her. Oh yeah, yeah. Solskin, sne. Yeah. Så stiller vi over til Bob. Ja, min Sten her har fortalt jer, hvordan vejret var. Og det er rigtig, rigtig, rigtig fint. Men det er ikke det, jeg skal tænke på nu. Nu skal vi lige tænke på, at vi lige skal have en lille tidspause. Så imens vi lige tager en lille tidspause her, så kan I lige få lov til at se nogle reklamer. Ja, rigtig fine reklamer. Vi skal lige finde en god reklame. Yep, der er så også en god reklame her. Yep, goddag igen, efter vores lille sidste pause. Ja, nu skal I kigge på nogle kalorier. Det kalorier faktisk, rigtig gode kalorier. Se. Ja, man kan dø af dem. Det er rigtig gode kalorier, det her. Ja, det er det sgu. Nå. Ja, nu finder jeg lige nogle nye kalorier. Dette. Det er nogle rigtig gode kalorier. Ja, du skal vi nok lige... Ja. Nej. Ja, og det var så slutdagen her fra Bob og Sten. Men nu skal vi lige se slutreklamen. Hej, hej. Hej, hej. Vi ses i næste gang. Hej.